Hej med jer. Så vi kan se til mere Ori and the Will of the Wisps. Jeg har sagt det navn meget, det synes jeg på det. Sidst så sad jeg fast i Bowers Reach, som er snibjævet. Heroppe. Nu må vi se, om ikke jeg kan finde ud af det den her. A champion, velkommen til. Right on time, Hawkchain. Ja, det er præcis. Jeg skal sige til pressemødet færdigt, så er han okay. Jeg ved ikke, hvornår, hvor længe det har været i gang. Det skulle det helt være. Vi har fået en ny ability, som gør, at vi kan shoot. Okay, hvordan den kommer i det her? Jeg vil trigger den her og stå her. Det er også en god idé. Men ringe udført. Jonesy, halleluja! 21 måneder hos Inclub som subscriber, abonnent, whatever du vil kalde det. Tak for det, Jonesy. Du er simpelthen en kæmpe støtte til vores lille community. Ej, det skete ikke. Der var der jo en death til. Ej. Prøv lige. Noget mere. Det er en fornøjelse at være med. Ja, det er næsten 2 år siden, at Jonesy han kom ind i kanalen og så, der var en eller anden noob, der spillede African Country Trouble for Freeze. Ja, det går han vist meget godt, han der spillede. Ah, men for helvede. Wow, okay, men man dør, og så respawner man sådan i samme session. Okay. Se, at jeg ikke min flamme var ikke her. Ja. Den der. Det var ret heldigt, kan man sige. Ja. Det er jo sådan, det, at det foregår nogle gange med de her streams og ting og sager. Det er forskellige måder, vi bliver trukket rundt på. Jeg skulle samme taktik. Ja, det gjorde det faktisk. Det var ret vildt. Hey, Scotty. Jeg må kun dø
100 gange, nej, man er 99 gange mere. Vi kan lige at dø. Hvad siger jeg? Champion Natu var ret i. Jonesy, der er det sgu næsten. Det har vi snakket om. Jeg husker ikke så godt det. Jeg har lige taget en lille lur inden streamen, det gør det derfor. Ej, det der, det... Det var unfair. Det er ikke noget, I har lyst til, at Jonesy behøver at tænke over. Det er i hvert fald mange. Jonesy forsår 237 inden 20 år af FFs. Så er du for ret igen. Det kan jeg ikke rigtig klage over, Jonesy. Så du mener, at abonnementet er godt givet ud, fordi... Så ligesom at subscribe til Netflix. Au. Nå, så er det jo, jeg havde et problem her, ikke? Jeg tror, vi bruger samme taktik, som vi har brugt. Nu har jeg fundet en ny taktik. Jeg var ikke en death today. Jeg lige finder, hvordan det står her. Stopper den. Ikke så godt det der. Jeg kan stå på en plan overflade. Lad os gøre. Den holder mig lige akkurat længe nok til det. Ja, det er sgu lækkert, at Scotty han har tid til at komme forbi af. In club and chill, og sådan god nok. Ja. Det lyder som en ganske fin aften. Så, ja, yes, vi gjorde det kraftede mig. Hold nu kæft. Progress. Oh shit, hvad tid. Ah, så må. Shit, shit. Ja, det kunne også være ret sjovt. Det er jo ret spændende. Det er vildt. Det er rigtig dumme. Stable dyr. Åh nej, ikke det spil.
tror faktisk ikke, jeg har længere. Jeg ved, at jeg skulle have taget det med. Dyr på dyr, det er altså et sjovt spil. Det var ikke mit spil, desværre. Det var kun ikke det, der havde lånt. Ja, ellers må vi jo bare skaffe det. Jeg har masser af pjottede dicks. Ja, det er sgu sjovt. Oh. Hey! Fik vi jo endelig åbnet op herfra. Sådan. Mere progress! Fuck, du skal ikke dø jo. Åh, lad være. Jeg kan ikke huske, hvor godt det gik. Jeg husker, det var sjovt. De hedder Animal upon Animal. Det lyder bare dumt. Godt drop det, mester. Det er Ori, der er mesteren. Lideren. Herren over dette bjerg. Det bliver over i. Der er lige sådan en lightburst i. Yeah. Jonesy siger, at jeg har et åndssvagt et, altså et fjollet dæksspil, hvor man skal hakke bark af et plastiktræ med en lille plastikbykse. Tok tok wood, mand. Det lyder sådan helt andet noget crossing. Hvis der er en økse med, så er det helt klart noget for Retro, altså. Hvad han har egentlig en DC. Grass Conference. Jeg tror ikke, at fingeren er nykset. Nej, det er ikke. En wisp. Nu har vi tre. Det er Shriek. Ulemorderen. Som tilfældigvis også selv lidt ligner nu. Bring the jump to the end. Så, nu! Hey, hey, det er ikke fair. Jeg har 100% klaret det her bjerg på den. Bare ikke lidt. Daaaah! Det er jo det, det er det længste, jeg kom. Fuck. Der er spillet det på Xbox Game Pass. Did it. Open the rocks. Nej, Champion. Jeg fik kun fanget, eller fanget. Jeg fik kun
fundet en til Wisp. Der er en Wisp inden den stopper. Det var så den her. Så undervejs forleden dag, da vi streamede her, så begyndte jeg sådan at huske ting. Så stille og roligt. Det lyder sgu lækkert, Jonesy. Frisk lavet lasagne. Nom nom. Omme nomme nom. Så har jeg det stadig installeret på Spawn from dust. Rising as the world fell beneath the ashes. Det er bag... Det står ind for... Shriek. Jeg har åndstedet over det. Det er den første. Selvfølgelig har den ondeste skurk altid en meget, meget forfærdelig baggrundshistorie, det er klart. Man skal også få, man skal få lidt i viden med skurken. Aben skal hente noget daimchokolade, og det lyder sgu også lækkert. Så den er altså samme, hvad kan man sige, art som ku er. Ja, de der uler, der bor i The Blind Forest og andre steder. De kan jo ikke lide en stakkels shriek. De der onde, onde følger. Ja, det gør det faktisk lige. Jeg synes det er meget sejt. Det er meget Shriek egentlig, og meget sejt karakter. Det er sådan lidt andre, jeg synes. End at udskud. Så skal vi til vandområdet lige om lidt. So have I drink. Ikke sådan noget dig for det endelig. Er det egentlig ikke nemmere bare at bygge her? Ja. Nu skal spillet lige load bad. Det er lidt det eneste... Og det er ikke der. Det er måske den eneste ulempe af... Som, Ori på Switch har. Det er, at, at det... Er sådan lidt... Langsomt til at loade. Og jeg har... Nu har jeg jo endelig luft jo. Det købte vi over i Inter City, The Village, hvad vil jeg kalde det for en stor by. Det er det bare, slet ikke. Nej.
Ikke re-village. Det kommer til at spørge. Åh, fuck. Nå, det er rigtigt. Skyd på mig, for ja, tak. Jeg indhent den, kan jeg indhent den, kan jeg indhent den, kan jeg. Sådan der. Så her, oh. Yes. Luma pools, here we go. Jeg har det også. Jeg kan godt huske, at jeg buffede. Jeg har også været lidt her. Så gav jeg op. Have you seen Krolak? I heard he came to loot my pools. Jeg vil lige finde Krolak. Det er det, vi skal. Det er noget, der er... Åh, shit, okay. Det kunne jeg så smadre. Det er altid godt at vide. Så at bruge det med at displace dem på et tidspunkt. Fuck. Ja, virkelig nice. Jonesy spørger, har du lavet din Mario Maker-verden færdig til internet? Jeg er så freaking tæt på at være færdig. Jeg mangler den sidste bane, hvor man skal op mod... Jeg kan helt så godt afsløre. Den sidste bane, hvor man skal op mod Bowser, det er jo selvfølgelig klart. Den er ved at gøre færdig. Og så skal jeg sådan set bare lige playtest lidt,
tweak nogle baner, nogle af de første baner især. Og så håber jeg, at jeg ligesom kan begynde at så håber jeg, at jeg kan begynde at uploade, eller det vil sige gøre banerne klar til at uploade. Jeg ved ikke helt, hvordan det fungerer nu, men der er i hvert fald, min verden siger, at jeg skal spille alle mine baner igennem op. Det er jo meget normalt i Mario. Sådan, Retro Lasse. Jeg håber, at jeg lover. Nu er du tilbage, og så er det tid til at hygge med lidt Ori. En gang. Verden lever af. Det er vist ikke det er vist et helt rigtigt statement. Det bliver vist ikke mere rigtigt end det. Høj. Helt bogstaveligt talt. Det jeg skal, det er, at jeg skal have sørget for af for fan, at det her nede, det bliver... Oh, ja, så det bliver det. Nå ja, det er dem der. Nej, dem har vi haft noget at gøre i sandet. Åh oh ja, det er rigtigt. Ja. Åh, det er rigtigt. Så skal man på flap, og så skal man skynde sig op på den anden side. Hey, Tok. Ja. Det må man sige, at det er så flot, det spil der. The fish are biting and not just the bait. First life in the winter catch. Ono min, evagan, i onok mira. Okay. Er der nogle fisk, der æder mig, eller? Nej. Ej, med dig nu. Shhh, du kan move. You will scare the fish, they are sneaky. I had a net, but mine is broken. If I have string. You don't have string, do you? Nej, har jeg ikke. Der skal vi nok have vandet til at stige her, tror jeg.
og det er det der. Hvad? Rolig godt. Mapmakeren derinde. Wicked Mistress, velkommen til. And if you are an English speaker, which I think you are, if I remember you correct with your name, welcome to the stream and hello. Så skulle man lige skifte over til engelsk, det var sådan lidt. Yeah, I also really enjoy the game. Great. I didn't enjoy the first game as much, but this one I really, really like. Ultra Bash. Oh, Ash. Damage side. Let's hit him. Yeah, I agree. It's a lot more. I feel exploration is a lot more fun. Det er næste helt korrekt. Oh, okay. Aha. If you look up in the right corner, you can see how many deaths I have. No, this is on normal. First and a half playthrough, because I played a little bit of the game on the Xbox Game Pass when the game released, but then I kind of stopped playing, and now I'm playing it on Nintendo Switch. We generally play Nintendo games on this channel. We're a Danish Nintendo community, and yeah, we play everything on Switch and Nintendo platforms, basically. Unless you're housed. Oh, okay. To death. Okay.
Yeah, because I did think your name sounded familiar. It's been such a it's only been a year, but it feels like such a long time ago since. England, Essex. Nice. Hello there, interpreters. Have you seen? Never seen this many colors in one place. Incredible, isn't it? I'm a trade secret. This is where I come for all my ink. Corals make amazing wets, you know. Okay. So there it is. Okay, der er masser tilbage. Oh ja. Yeah. Definitely are. So Jonesy has lived in Colchester for 6 months. Er det tæt på Essex eller hvad, Jonesy? Der fik vi svar på det der. Wow, Kiwa. Toa. Mori Toa. Lewa da Sora. Drono Morka. Far away. I have never left him. Certainly are people. Yeah, it's really it really fits the area, like water areas need chill music. Dig and miss abyss of Donkey Kong Country Tropical Freeze Night. Ej, jeg har lige lavet en fejl. Lige ved at gøre det igen. My objective is currently to gather the wisps, and one of them is here. So, lost in paradise. That's my current goal. Jeg kan ikke rigtig have fart nok på vej. Find en anden vej. It's okay, yeah, with Mistress. I'm changing a bit back and forth because, you know, we are a Danish stream, but I'll still try and like, explain stuff. It's fine. Don't worry about it. I would never wanna tell anyone to not be here just because they
I mean, okay, if someone was writing a lot of Spanish in chat, I think it would be a bit different because I don't speak Spanish or something like that. Like, for instance, yeah, we do speak English. Oh, and thank you. We try to be very welcoming, even if we're sometimes a little too internal in all our made up memes. And... Say it again. I've done part of it, but I haven't gotten past this point. I think I need a new ability as well. So, also, what did... Pollock probably said something I should have heard, but I didn't. It's kind of bad. Ow! Plant. Oh, right, I could probably use this actually. Hey, come me. Hey, okay, you are going down. Excuse me, I didn't forget what to say. Nu er forvirret i forhold til spor. I don't have a underwater dash or anything like that. Så kommer den her med. Så svømmer vi hele vejen op her. Hvor er den irriterende. Deeper thing. Sudden. That's what. Okay. We have brug for an ability. Og den ability burde vi få heroppe. Og man skal bruge nogle shards, så vi skal herop, vi skal opad på en eller anden måde. Vi skal på en eller anden måde fjerne den her sten her. Sådan der. Yes, vi skulle bare ramme helt rigtigt. Oi. Yes.
Yes. Progress. Progress. Scotty, tak for dit gaveordemang til Wicked Mistress. And welcome to the club, Wicked Mistress. Ja, det skulle man tro, ikke, Jamie? It's always nice to be nice, I. I. Yeah, Katten is my cat. And those other ones are my glorious face. Oh, jeg skal flytte bare. Det kommer sgu nok til at tage. Lige før jeg tror, det er det. Helt perfekt. Ja, Katten is actually the cat. Jonesy is right, and he's also a... he's a school teacher, so he would... he would know stuff like that. He should know. Det her, det er ydermame med, at jeg abuser bare mechanics lige nu. Holy crap. Men det virkede. Aha. You do teach Danish, right? So. Det var en. Vi har tre. Oh. Aha, shrine. Så lad os prøve at lære de vigtige ord. Prøver du at sige champion? Jeg ved simpelthen ikke, hvad du prøver at sige. Jonesy says I teach math mostly, and then I tell science slash nature stuff, even the freaking gym classes at times. glemmer altid, hvordan jeg freaking skifter våben. Det er helt...
Ah. Det tror jeg ikke, han er. Selvom... Nej, fordi man skal ikke, man skal ikke bruge... Jeg kan ikke læse, når du skriver forkert. Så. Man bruger ikke økser til det. Tænker jeg. Det er derfor, at de ikke har hyret af Retromasse. Jeg tror, det er simpelthen, det er fordi, de bruger... de bruger flamme eller andet. Jeg nu skal se, hvad for et billede til vi får i bannerområdet. Luna. Swim dash. Ja, yeah, I kinda... Det forventede jeg. Hvis Arto underholder det. Og det er jo lidt ligesom... Det er jo nærmest lidt ligesom Burrow, bare at Burrow er science. Der er ret mange ting, Retro kan fikse med en økse. Eller Retro med en økse kan fikse. Au! Ja. Så. Ej, hvor kære mange ting. That other thing. Ah, okay. I think I see. Whoa. You got here one. Næsten. Sådan der. Hey, det var simpelthen en switch. Damn. So that's what you meant. Let's dash the other way. Okay.
That's a wonderful little game. Oh, okay. Okay. Good knock. Ja. Mere health. Se for ryn ud. Okay. Det er godt nok et spil. Morter lidt godt ud. Ja. Det tror jeg også. Her. Går det ikke over herovre? Ta-ta! Det tang med minikat så fuldt der. What the? Okay. Det må også sige, det er også en måde. Wicked Mistress, I want to help, but don't want to spoil it. Yeah. I really appreciate that. Dex, altså det er sådan dexterity, så det vil sige finurlig, nej ikke finurlig, hvor god du er med dine, ja, jeg kan ikke forklare det, forklare det, Jonesen. Champion, du daffer, klokken er også god, like clockwork, så daffer du selvfølgelig, men jeg håber da, at du hygger dig, det du skal. Vi snakkes ved, og så må hun have en rigtig god aften. Motoriske skills. Den er god. Der er noget med noget fin motorik. Ja. Det er godt, hvad Timmy? Who knows? Det kommer først op i morgen, Patreon. Skulle det i hvert fald meget gerne.
Altså noget, jeg ikke ved. Ja. Yeah. Det gør der. Jeg kan sige, at det er endnu et langt afsnit, så så begynd I bare at skyde skylden på bytte, tror jeg, så er det ikke min skyld. Så bytte jeg med, ja. Lige præcis. Jo længere, jo bedre end det. Jeg er altid sådan lidt bekymret for, når de bliver sindssygt lange, og jeg er faktisk glad for, at det er sådan. Fordi jeg kan se, at der er mange ting her, der bliver nemmere, hvis man har nogle andre abilities, men altså, i nogle områder, der er en ting, der bliver nemmere, hvis man har fået noget fra nogle andre områder. Men det er ikke sådan, at man skal have ting fra andre områder på den måde. Det er, sådan, det er ret fedt, de gør, at der er nogle ting, der bare bliver nemmere ved, at du har flere abilities. Der var lidt tekniske problemer, og jeg havde faktisk slet ikke tid til at optage den dag særlig meget, fordi jeg skulle streame. Og så det var bare sådan generelt lidt skidt. Og vi var nødt til at afbryde optagelsen også. Ja, yeah, I agree with the mistress there, actually. And every time I fail, it counts as a death, even though it's in the trial. Så er det godt, Austin. Ja, vi klarer det fint uden. Vi er ikke lige så gode til at fail det lige så længe, vi har tænkt. Han var strand efterfuldt. Jeg elsker det. Ja, det er så fedt. Det var det der sunshine. Og så ugen efter, så begynder vi at snakke om det igen, hvor Anne også begynder at bashe det. Perfekt to episoder af Endcast. Tæt på. Oha. So hard. What the fuck. Hvad skal vi dernede af?
There we go. Jeg lige bevæger mig så hurtigt, at spillet ikke kan load. Det minder mig faktisk lidt om det gamle Sonic the Hedgehog spil. Der var der også sådan, at du kunne løbe hurtigere end kameraet kunne følge med. Det var sjovt. Jeg har ikke noget med loading at gøre, men det er stadig rimelig skægt. Her der er det bare... Jeg kan... Last processing, dude. Ja. Efter det var fedt. Sonic 2 og Sonic 3, de er bare... Something's wrong with Pollock. Oh, nej. Pollock, har du taget svampe? Åh, det er skidt. Hallo? Hvad er du gang i? Hvor er du gang i? Oh shit, det er en af de der corruption dyr der. Ah, okay. It's up in the where it says dødsfald upper right corner. That means death in Danish. Dødsfald. Oh, this is really good, I guess. Holy crap, it's good. He's burning. I'm also tanked. No freaking way. I ain't gonna eat. You go to the village, Wicked Mistress, and then there's just before the left exit, I think there's a guy that sort of keeps track of everything. He sort of tells you how many times you've died, how many times you've jumped, all those kinds of things. I don't remember what he looks like, but he's like, yeah, just next to the left exit of the village. So
var ret effektivt det her, men jeg har ikke noget at sige med. Timely demise. Oh, det fik en achievement. Det er fordi, jeg har nakket ham hurtigt nok. Det er de ene, vi ikke har brugt så tit. Warlock! Ja, smadrer. Sådan der. $880 on half of well, you know, it's hard. Still, pretty good, I think. Run of war, Dina, run of monkey. Nah, Ola, hvor skal du hen? Du skal ikke dø nu. Hvorfor er det at spille så sørgeligt? Hvorfor er det hele tiden så freaking sørgeligt, mand? Det er ikke noget med, åh, nu redder du mig, og alting er godt igen. Nej, nej. Du reddede mig lige i 2 sekunder, og så døde jeg. Hej, hej, farvel. Jeg er død for evigt. Okay. Man kan så sige, den første fugl døde ikke. No! Arthurita. Jeg vil glemme el, når jeg siger det.
160 deaths indtil videre. Jonesy, du er lidt langt væk fra dit estimate. Nej, for vi er stadigvæk. Okay, wow, vi har kun spillet lidt over en time. Holy crap. Hvad skal det progress, man? Så skal vi ud i ørkenen, jo. Ej, jeg skulle sige derop og kigge først. Det var altså bare sagt. Hunt down the orkler. Ja, vi så faktisk noget rumstor af det. Jeg tror ikke, du var her til, Ritalis. Der så vi noget historie for the owl killer. Ja, overkæder vi simpelthen set som et udskud. Derfor skulle det åbenbart gå ud over andre udskud. Der er sgu en... Vi får meget gårde og gårde nu, det er sgu nice. Owlboy, jeg har lige købt det. Faktisk. Jeg har spillet det lidt på Steam før, men jeg kunne godt tænke mig, at det kunne spille det på tilbud. Det er faktisk et ganske fedt 2D-spil. Ret fed historie og gode mechanics. Virkelig nice grafik. Ja, det virker til at være et... altså det jeg har spillet, jeg har ikke spillet det 100% igennem. Jeg har spillet måske... 5 timer, jeg synes, det synes jeg var lækkert. det er lige tilfældigt, jeg har fået det spillet, men det er at jeg så det for længe siden til en eller anden form for et eller andet indie, men, og så tænkte jeg, at det der er for... Jeg ved ikke, jeg så det et andet sted, og tænkte, at det skal jeg ædre af med at prøve, når det kommer. Hey, mere energy spice. Det er det. Jeg har sgu spillet Peggle. Jeg var yngre. Jeg spiller jo mest gode spil. Vi skal være ud. Ah.
Nu er i gang. Lad os lige gå tilbage, fordi jeg tror, der er nogle steder, vi kan tage hen nu. Skal vi finde noget Crime Puzzle Adventure noget på Switchen? DP3 er nok langt ude i fremtiden, og jeg savner at være detektiv med Sona chatten. The Sexy Brutale, siger Scotty. Ja, interessant. Det kunne være meget for noget detektivværk. Det kan være dejligt, at han kan forudsige nogle flere ting. Hvor gang havde jeg taget ikonerne væk, eller sådan noget. Hvor er ikonerne? Nå, filter. Sådan der. Så forstår jeg. Jeg har fundet Qualog, og det er ikke så godt. Det er også god, den der. Nej! Nej! Okay. Det er sgu for meget. Altså herovre. Sådan noget derovre. Aha! Nu går. Og Connors Below for fanden.
bevæger mig så hurtigt jo, at spillet ikke kan nå load, for det er weird, mand. Så dukkede han op. Hvem var det, der dukkede op? Ved I det? Åh, oh, Darlik, der dukkede op. Ej, Darlik, velkommen til. Ja, det har jeg. Jeg har sgu været død på gangen. Men vi har hygget os. Wicked Mistress fra Essex. Og ny subscriber, ja. Og det er jo så hernede. Det her, det er sådan set bare en genvej her til en af de gamle steder. Maximum life is increased. Fedt. Wow, fuck. Ah. Jeg elsker musikken i det her. Åh, flyboller. Det lyder guf. Dejlig. Åh, oh, fuck. Hold du hydreret? Dejlig. Hold you hydrated. Tjene dem, ikke rigtig, hvordan det er. Og jeg skal til at justere mine dyre priser ned. Men nu kan I få lov til at genoptjene nogle point. Ulanish, det er... Tantananin. Tantananin. De har lang... Også nogle andre. The Nose to a Song. Ukabasa. The Midnight Burrows. Oh ja. Yeah.
Det er en high, det er en low, det er en medium, medium, high, low, high. High, low, medium, medium, high, low, high. Ja, det tror jeg. Sådan er det. Fuck. Det er lidt for nemt det spørgsmål. Må jeg ærligt tage det indrømme? Midnight Burrows. Der skal vi slet ikke hen, men nu er vi her. Åh, det her sted. Nå, det er sådan et sted. Det er ligesom i gitteren. Snegle. Der er også lidt vores, ja. Der er mange ting, vi kan gøre. Ja, hvad hedder det? Okay. Jeg er lidt forvirret. Jonesy er stadig ikke klar til det. Det er altså lidt en tragedie, Jonesy. Men jeg er sådan set ved at være så klar, som jeg kan være. De baner der, de er ved at være der. Der er nok kun én. Der er nogle af de første baner, hvor jeg har fået noget feedback. Tidligere på året, og det feedback var simpelthen, det er jo for nemt, der var for mange coins, der var den. En
død bare. Squeeze! Oh shit! Det er noget med, at man er super far på det. Skal man jo bare sige. Hvor mange nummer er så de der? En lille sloop her. Det var den sidste, så her. Det var tæt på det der. Shit! Ah! Okay! Okay. Så skal vi tilbage. Jeg vil også anbefale, at man prøver at sætte tid af til at se og spille Super Mario Maker 2, fordi det er jo mine baner, mine 8 verdener. Det er altså 40 baner. Jeg har lavet 40 baner. De bliver delt på den måde, at jeg skal uploade dem til min hvad hedder det? Jeg uploader dem til min profil på Mario Maker, og så så kan man sige, når jeg så giver jer linket, der er en eller anden måde man kan dele de der ting på, så så kan man på den måde hold nu kæft spil banen, hvis man har spillet. Manush! Girl! I vet your tone. Mamma, Inazuko? Inazuko? Nice snack! Ja, ja, det er det. Jeg deler banen, så I kan spille.
Men jeg tror nok, men jeg ved ikke. Jeg deler det på lørdag, når Patrick han får lov at spille dem også. Sådan så ikke, at folk de sidder backseat gamer eller noget og spoiler ting. Patrick simpelthen en frisk oplevelse. Og så derefter så kan alle slå sig løs. Jeg ved, Teddy han har også tænkt sig at... Og han er ikke, vil ikke være med på skærmen, men han er simpelthen med ude off, altså når han sidder ligesom og ser med, og så prøver han også at spille banerne igen samtidig med Patrick, men Patrick er ligesom, han skal have ro til at prøve selv. Jeg skal se, hvor nemt eller hvor svært det er. Ja, det er et helt meget spil lavet af moi. Jamen, er han lige så god til 2D Mario, som han er til 3D? Det er ikke så godt. Han er, tror jeg, rimelig god. Lige så god. Ej, der kommer ikke til at være race, fordi det er ikke det format, vi har lagt for. Så. Det er ikke noget race, James. Ja, du kommer alligevel ikke, så du kan ikke køre spids. Fane kommer jeg op her. Nå, sådan der. Nemt. Ej, jeg har noget til dig, Mark. Nå, Trunk. Han er ikke god til alles, men nej, det er Pytte, Mark, du tænker på der. Men Patrick er irriterende god til Mario Kart. Og Queen of Time og Super Mario. Især 64. Tonok mi hira. Oh, ayok tangelo. Wow, Giant Spirit Light Container. Var det det, jeg fik ud af det? Nice. Og ja, det lyder meget skuffet. Egentlig nice nok. Jeg smadrer den der. Yush! Der er noget derinde. Der er en ability derinde. Eller ja, der er noget. Der er et ability til. Okay, kom derinde. Jeg vil derinde for. Der var en anden vej. Der er en anden vej herover. Vi skulle også til Arknen. Det der med. Hvis nu tager det ned til. Ja. Ikke noget fall damage i det her spil, det er helt sikkert. Ind i billedet her. Det er rigtig skønt. Det kan jeg godt sætte ned. Men du er jo også mesteren af Guy Rowe.
kunne slet ikke der, jeg kunne derhen. Jo. No. Så ved jeg ikke, hvad den fanden jeg gør. Nå. No. Oh well. Det er ikke vigtigt lige nu, så. Så tager vi til ørken. Just saying. Jeg vil lige skal forbi Krogs Hollow. Der er et spørgsmål sammen der, jeg skal lide det. Hvad kæft forbi, om jeg bruger det distraheret her. A whole house den. Det er et combat shrine. Sådan snegler sig afsted. Aha. Det gør den faktisk ikke. Nice play. Jeg sidder ikke over en time tilbage. Jeg har nået ret meget. Jeg gik også ret stærkt med Bowers Fleet. Definitely agree there, we could mistress. Oh, that took another one. Yeah.
that's good. Need to be safe. Ta-da! Yes, we're sorry. For sure. Mange er stadig noget herude. Det må jeg så gøre. Acorn, you found it. Nej, vi kan se æben. Det er ikke kæm. Bare brænde skoven ned. Og det er det sidste at sige. Stiget situation. Så kan jeg jo komme nemt rundt. Nice.
Jonesy, tak fordi du kiggede ind, og tak for dit fortsatte abonnement og så videre. Og ja, han en super god weekend med brætspil. Det var sgu. Med fødselsdag. Sorry. Og så kan det jo være, at du lige kan nå ind og se lidt med, når du kommer hjem, hvis ikke du er frosmørret. We'll see. Place the amulet. Let's get the healing down. Mere nu, okay. Vildt. Ja. Ja. Sådan der. Det burde vi have det hele. Upgrades today. He will. Jeg skulle lige for, jeg tror, der ikke er så meget tilbage af spil. Vi skal finde ud af at finde et nyt spil. Jeg ved ikke, hvad du lytter til. Til at tage til ørkenen.
Heal the land of Newen. Jeg ved, hvad for et spil, jeg skal spille efter Ori 2. Det er sådan set, jeg havde jo planlagt sådan 3 spil frem. Nå nej, jeg har et spil. Det har jeg jo snakket om. Jeg vil gerne spille A Link to the Past. Det sidste Zelda-spil, jeg mangler. Ikke det sidste, men et af dem, jeg ikke har spillet. Alle wisps. Heart of the Forest Wisps. Simon, er vi ved at gennemføre spillet? Det kan ikke passe. Eller kan det? Det må være en final boss fight mod Shriek eller noget. Nu i hvert fald, nu skal vi have. Windthorn Ruin. It is always the same. Every spirit tree a light, and for every light is a tree. Zelda syndrome. Smash the pots! Smash the pots! Og okay, nok uden om orderen skal nok lige vise sig før det slut. Det tror jeg også. Og så kan det være, at vi kan blive venner med uden om orderen. Okay, så det er wispsene, det er det, der var den der core engang. Og the light of the spirit. Det er lige at dungeon til det. Okay. Nu må vi se, hvad sker. Vi har i hvert fald været i nærmest alle områder, der var. Det andet sted. Hov, vi skulle da over her. Widow's children, the spirits of me. Ori er også en spirit. Bare fra the blind forest. Okay. Interesting. Vi skal gerne sidde og skynde os ud herfra. Wow. En profeti. Tokoro Shidina, Karama.
Mhm. Det skal sikkert være sandt. Whoa, the light of the forest. Fem wisps. Der gør en helhed, I guess. Oh nej, nu kommer sweeper og smadrer det hele. Det var det. En gylden wisp. Now I am whole once more. See ya. Oh, okay, så det sidste område. Det er The Willow. Let's get the freak out. Jeg vidste, der var en eller anden escape sequence her. Jeg skulle også burrow med. Nogen gang. Gemme mig dernede. Åh, oh, shit. Helt forfra. Ja. Hvis vi tænkte, at jeg er gået lidt. Ja, det gjorde jeg da, hvis det gjorde. Men hvis jeg ikke gjorde, jeg synes, jeg gjorde det. Det er noget, der bliver rutine, så glemmer man. Jeg har tilføjet den. Tak for det, Skrøk.
the right track, boy. Ja. Det kan jeg godt fornemme, det er dejligt. Smashed worm. Quick saints. Jo tak, jo tak. Ja, det der, den der burrow mechanic, den er bare fucking god. Igennem mange ting, Lori. Okay, sygt nok. Willow, Mother of Light. Only the Weeping Witch stands in our way. The Weeping Witch, the White God. Faktisk så er Ori ikke et dyr. Han ligner et dyr, men han er faktisk en ånd. Eller en spirit. Silent Woods. Jeg var også lidt i tvivl i starten. Vi fik det bekræftet i dette spil. Ja, det er der nogen, der er mine. Og han er eksperiment 626. Skelet, du skal jo bare fri for det fucking skelet, så du okay. Ja, se. Blinded by your past. She rejected the warmth she once sought. Sidste område må det så være. Weeping Witch. Oh,
Elevatør. Meget vigtigt. Men inden vi fortsætter, så henter jeg lige hurtigt noget drik. 2 sekunder. Ja. Asparshapser i ovnen, det er jo sgu nice. Men jeg har været tilbage, sgu lige. det lyder stadig nice. What? Okay. Interessant. Endnu noget portal halløj. Vi kommer tilbage, Scotty. Vi kan ikke have det klipper noget. Jeg er bare en lille gauntlet. Okay. Jeg ved ikke en af billedet til hende. Nå, okay. Nu er der billedet til nu, I guess. Yes, to the trade launch. Åh, syg endnu mere. Åh, hvad? Okay. Endnu mere. Traversal. Hold da kæft. Der er ikke nogen steder, Ori ikke kan komme ind nu. Hold da op, man. Skulle det være lidt traversal mechanics, så har Ori simpelthen... Wow, okay. Dækket os ind her. Fordi at hvis han bare kunne flyve, så kunne vi komme mange steder hen, men det er sådan set, som jeg ser det, er det stadigvæk bedre at,
at lave det på den her måde, fordi så har du stadigvæk sådan en lille smule skill involveret. Tak. Fordi ja, det er faktisk ret svært, vi husker. Det der skal jeg smage. What? Det kan jeg ikke sidde på nu. Det må vi så anse. Is! Det er et vildt sted, det her. Holy shit, det ser sygt ud. That's the end, Junior. All paths led to the spirit. Det er forældrene. Der er noget corruption i gang heroppe, det er ikke så godt. Det er det, der sidder og savler, så det er altså ikke nice stuff. Jeg ser mig så også lidt, at jeg ikke rigtig ser, hvad der er heroppe. Det kan være, vi skal have en ting. Det er også en vej op. Og for helvede.
skulle bruge den her. Åh, det kan jeg selvfølgelig også. Jeg kan bruge alle mine knep nu. Okay. Det var lidt messy. Bunker. Okay, så kan vi sikkert åbne op for mere nu, når vi smadrer den der. Ja, så er der garanteret mindre af det dårlige stads. Okay, sejt. Det var connected. Sejt. Teddy's Funhouse. Hej med dig. 7 måneders abonnement. Er du crazy, man? Godt at se dig. Total crazy. Du glemte hvad klokken var. Klokken den er 21:29. Du er her, nej. Fuck, okay. Vildt. Okay, man kunne godt komme op. Luko, hvad laver du her? Her er jeg under the roots of the grave bill. Once you have done this, isn't it? Tuck was right to be worried. Yep. Yeah, to live to Tuck. Åh, en gratis krone. Havde været Hollow Knight, så havde det været pisse ligeglad. De havde bare sagt, nej. Wow. Okay. Jeg skal lige ned igen. Kan jeg godt se. Der er nogle flere ting her. Det er en rimelig, rimelig stor område. Det er ikke noget energy. Nå. Og så er det her om. Der skal man ikke ned. Det er så sagt.
Ja, det er faktisk sjovt, ja, fordi Celeste minder. Rory minder lidt om Celeste. De to spil minder om hinanden på nogle punkter. Ja, skal sige det sådan. Og Celeste er også et ganske gedigent spil. Jeg har faktisk spillet det her på kanalen for noget tid siden. Det er ved at være nogle år siden. Men, oh fuck! Hvad nu? Nå. Ja. Men jeg vil bare iterere. Det er den rigtige core. Hvad skulle det her til? Nå, det er for at komme herind igen. Hvor har jeg været død mange gange i Celeste, det er også sådan. Det er ikke kun et par hundrede gange, det er altså 500 gange. Det spiller svært. Jeg skal her først. Der er en ny burrowing.
flyve, mand. Man bruger meget tid i luften, uden at helt at have styr på det. Skide godt. Hvor mangler vi så? Hernede. Og her... Der er mange ting, der mangler. 1, 2, 3, 4, 5. Der er jo sådan en pilot her. Skal ikke meget. Fuck. Skal ikke meget galt. Det er også scary. Ligesom det som er i hvert fald, det er fandme også scary. Kan jeg forestille mig. Selvom man ikke rigtig må vise... Hvad skal man sige... Ja... Det skal helst ikke være alt for scary. Man ikke kan styre sig selv. Det er hårdt situation. Det er udtryk, vi bruger nu. Det er hårdt situation. I stedet for a hairy situation, så bruger vi udtrykket en behåret situation. Vi skal have guidet et eller andet. Okay, jeg forstår. Kan jeg ikke ramme? Ah, så dør jeg. Hvad skal jeg unlock det hele igen? What? Okay.
fedt. Jeg fik ham til at gøre det alligevel. Det var ikke så fedt. Det var ikke fedt. Det er ikke sikkert, at jeg når at blive helt færdig, altså. Så i næste uge, der kommer den op til hovedsageligt at stå. Altså, lidt Ori, indtil vi får det gennemført. Og så, hvad hedder det... Står den derefter på A Link to the Past. Det er rigtig meget Zelda i november, så. Yes, lige præcis gør det. Endnu et Zelda-spil. Vi kan jo ikke rigtig helt nok af Zelda her. Jeg kan i hvert fald. Men nu er det jo også, i min optik, Nintendos bedste franchise. Okay, boss-tid. Okay, shit. Derfor der var energy og det er så lort. Det betyder jo, at jeg kan... så kan jeg smadre dele af den. Ja, tapen her vil kastrere mig. Tre gange til at råbe Metroid er gud.
alligevel bruge det. Så. Broen. Ja, han skyder sgu lidt. Ved sgu han. Laser brain. Jeg finder nogle forskellige udfordringer. 9 minutter tilbage, og der er to af de der corruption. Nu vil vi se, om ikke jeg måske lige skulle. Ja, vi ser, hvor lang tid der egentlig er tilbage. Høj. Hvad kunne jeg så? Det er en... Åh, oh, jeg slår det. Åh, oh, shit. Der skal man lige vente. Hvad er det hurtigere end det der? Smider du til det? Ej, det forestiller mig, du gør. En tilbage. Holy moly, det er jo stærkt her. Til sidst, vi skal... Det er en. Så det vil sige, hvordan... Gør vi det? Gør vi der, du? Det er bare Rosebud. Du skal bare skrive i konsollen. Det trick har jeg ikke fundet af endnu. Jeg kender koden. Hvad er det for en kode? Er det Windows? Thank you.
Nå. Ja, det er no clip koden. Ja, okay. De er nogle nørder egentlig. De kan vi sidder ikke og huske de koder. Så. Hvad sker der nu? Hvad er det nu, jeg skal? Nå, jeg skal videre op. Okay, der er en til. Okay, jeg troede jeg var færdig. Aha, okay. Så kan vi komme ind til midten af træet. Nå. Ja, vi er sgu nok desværre nødt til at sige, at vi ikke klarer spillet i dag, men så klarer vi altså resten på på tirsdag, fordi jeg lort. Jeg skal ret tidligt op i morgen, så jeg vil egentlig gerne stoppe tiden i dag. Husk at fortælle ham Into Night, jamen dem der er til stede, de ved alt om Into Night. De er nemlig in the hype loop. For helvede. Er det ikke rigtig skønt? Nej. Husk nu, at på lørdag klokken 17:00, der kan du se Teddy, Teddy Swanhouse, Patrick, The Patrick Ray, og mig, Zone, live her på kanalen, hvor vi starter Into Night ud med en god snak om Nintendo. Så klokken 18. Jeg ved ikke, om jeg kan... Jeg skal se, om jeg kan huske det rigtige program. Jeg er lige på Inklok. Klokken 18. Der er Drawful 2 med Teddy. Og så ser vi, hvordan det går i et par timer. Og så er der Super Mega 2 med Patrick. Klokken 20:00. Hvor han spiller mine Super Mario Mega 2-baner. Som jeg har kæmpet med at få færdig, så vi har kun mangler en bane nu, så jeg når det heldigvis. Yes. Hvis han når at blive færdig med det inden kl. 22, så spiller han Pokémon Crown Tundra DLC omkring kl. 21. Og kl. 22:00, der er jeg på med Resident Evil Remake. Og så kl. 00:00, der siger vi godnat. Så jeg glæder mig til at se jer på, på lørdag, og jeg håber at se så mange af jer som muligt. Så tak for... Hej Princess, jeg er glad for, at du har lurket i dag. Det gør dig. Ja, jeg er glad for, at du alligevel var her, selvom du ikke har sagt noget. Det er fedt.
Jeg smider også over til til Face. Jeg går ud fra, at han sidder og snakker om Breath of the Wild diskussion, men yes, Wicked Mistress, I am going to stop here for today. We're gonna continue with this game next week, and then I'm gonna play some Legend of Zelda: A Link to the Past. If you wanna see some Danish shenanigans, we're streaming on Sunday from 17 to midnight in Central European time, so that's 1 hour ahead of you. So yeah, tune in on Saturday, and we stream here every Tuesday and Thursday if you're interested. So hope to see you again, and yeah. Tak fordi I gik med i dag, og så ses vi. Jeg smider over til Face, som så er he's English, so yeah. Have a nice read.